rigtig sej. Vi skal på kebabferie, jeg kan vise dig vej. Please give mig 500 kroner. Jeg skal i Aldi og have candido meloner. I går nat var en stum film. Sidste 12 år har jeg været i skærsilden. Vi skal have det sjovt hver nat og hver dag. Jeg var Mangos opslag for Hardan siger goddag. Jalla, jalla. Skynd dig herover. Jeg vil prikke til bjørnen, der ligger og sover. Hvis den angriber mig, slår jeg den hårdt. Også ligesom Niklas Bender er jeg en lord. Jeg har virkelig meget lyst til at bolle. Bolle hælde bagfra en Durek kan jeg holde. Jeg spytter mange bars og savler over is. Hvis jeg bliver glad som en hund, skal jeg tisse. Gjorde det en anden dag, tisset i min buks. I 365 var der en dame så smuk. Jeg smilede akavet og håbede ihærdigt. Hun ikke ville stige, indtil jeg var færdig. Men vi stod bare der i 41 sekunder, indtil jeg var gennemblødt af tisse i mine bukser. Hun grinte lidt af mig, men gav mig et blik. Hun gav mig sin Insta, og jeg fik rabat på blandt selv klik. Hellemus, han er sød, han er rigtig sej. Vi skal på kebabferie, jeg kan vise dig vej. Please give mig 500 kroner. Jeg skal i Aldi og have candido meloner. I går nat var en stum film. Sidste 12 år har jeg været i skærsilden. Vi skal have det sjovt hver nat og hver dag. Jeg var Mangos opslag for Hardan siger goddag. Okay, jeg har den. Wallahi, det er stramt, selvom jeg er på 8. SU-lån. Alle de kopnudler fylder min sultne mund. Hver dag i en uge når jeg flaskens bund. Tisser hver dag, men rammer ikke kummen. Jeg er så træt af meningsløs onani. Giv mig en hjerte, jeg kan parkere den i. Jeg har onaneret siden jeg var 10. Onani. Hver gang om dagen pendler jeg gennem Sjælland. Tog med min Durek på og føler mig som Batman. Altså, jeg var ikke engang tæt på at ramme mit beat, men jeg kan det er smukt. Hellemus, han er sød, han er rigtig sej. Vi skal på kebabferie, jeg kan vise dig vej. Please give mig 500 kroner.